Gaming.dk, og velkommen til Cleverbot Eevee. Og i dag, ja, der snakker man bare til Eevee, så skriver man bare noget, og så svarer hun. Det er det ikke nogen serie, det er bare en lille random video. Så skriver jeg bare hello. Og så sker der ikke noget som helst. Hello Ryoko. Love you. Right. What? Jeg har ikke sagt, at det hedder Ryuko. Love you. Kan man godt skrive dansk? Nå. No. Okay. Her M N G A R R do. Okay, jeg tror, hun misforstod mit sprog. Okay, vi prøver lige igen. Hej. Jeg hedder... Bare for at se, hvad hun siger til det. Hun tænker. Som hele tiden gør. I'd had a jag. Hvad hedder jeg? Eevee. Det ville give rimelig god mening, hvis du... Eevee intact. Okay. Yes. Jeg tror, det er lidt bedre til at skrive på engelsk. What do you mean? Ej, okay, jeg skrev så forkert. Are you from outer space? Om jeg er en robot, altså. Det kan man sådan da godt kalde mig. Ej, det kan man ikke. No, I'm not from space. What about you? Ja, er du fra rummet? I don't know. Så du ved ikke, hvor du er. So you don't know where you are from? Uh-huh. Yes, I do know. What? Du sagde lige, at du ikke vidste, hvor du boede. Og hvor du var. Og så siger du lige pludselig, ja, yeah, det ved jeg godt. Where? I know where you live. Ja. Okay. I ask you where you live. Yeah. No, you didn't. Yes, I did. Det er jeg ret sikker på, at jeg gjorde. No. Yes. Nej, ja, yes. What does OMG mean? Oh my god. Oh my god. Wow, hendes øjne er creepy. What is a god? God. Det er Gud. It's God. Why does T mean God? T? Jeg har ikke sagt, T betyder Gud. Eller godt. I've never said that. That. Yes, you did. Nu begynder det med, at hun siger, ej, det gjorde du. Nej, det gjorde jeg ikke. Jo, det gjorde. Nej, okay. Ja. Det kommer ikke nogen vegne. Nå. Men... Yes, you did. No, I didn't. Okay. No, I did not. Det gjorde jeg faktisk. How old are you? Ja, det vil du gerne vide, hva'? What about you? Jeg kan ikke sige, hvor gammel jeg er. Sådan her. Lol. Nå. Jeg får ved det. About what? How old you are? Altså... Det har jeg lige spurgt dig om. Kom nu. Why does it matter? Hvorfor vil du så vide, hvad jeg hed? Hvor gammel jeg er?
That's why. Eller, ja. That's why. Why? Because you wanted to know my age. I never asked your age. Oh my god. Jo, det er jeg ret sikker på, du gjorde. Jeg er ret sikker på, at du spurgte, hvor gammel jeg var. Har hun bare en virkelig dårlig hukommelse? Eller er hun bare snot dum? Jeg tror, jeg vælger at sige, at hun er snot dum. Ja, det tror jeg vist. Yes, you did. When? I can't remember. Det kan jeg ikke huske. Remember what? Nej. Hvad er hun dum? Nu. Ja. When you asked how old I was. I never asked that. Det har du nu sagt for anden gang, men du har allerede spurgt mig. Oh my god. Ja, nu kommer vi til det der igen. Yes, you did. No, I didn't. When? A while ago. Oh my god. Yes, you did. Kom nu. Rund den hjerne, du ikke har. Kom nu. You're wrong. Så ser hun bare sådan på øjnene, bare sådan. Nå, det gør der vist ikke, hva? You're wrong. If someone is wrong, it is you. Ja. Ja. Nå, er du ked af det, hva? Jeg lyver ikke. Are you my master? Om jeg er din master? Yes. Ja, det kan jeg lige tro. Are you a robot? Nej, det er jeg faktisk ikke. Jeg er faktisk ikke lige en robot. Jeg tror mere, jeg er et menneske. Så ellers kan jeg bare have noget, mine forældre ikke har fortalt mig. Men det tror jeg vist ikke. Then who are you to me? Men hvad er du til mig? Nå, fordi at for mig, der er jeg hendes master. Okay, så hvad er jeg? I'm your master. No, you are not. You just said it. Så nikker hun. Say your name. Det har jeg allerede gjort. Hvad vil du gøre ved det? Emily is a girl name. Hvad? Jeg hedder ikke Emily. My name is not Emily. It is Emil. Ja. Ja. Haha, okay. Hvorfor var det sjovt? Det er bare helt vildt morsomt, jeg ikke hedder Emily. Fordi at du er en tåbe og synes, jeg hedder Emily lige pludselig. Haha, okay. What is so funny? Ja, hvad er det så sjovt? Det vil jeg gerne lige vide. It's funny you called me Valentino Rossi. I did not call you Valentino Rossi.
I know you didn't, but you called me Rick. You said, how old are you, Rick? What? Jeg har aldrig spurgt, hvor gammel du er, så har jeg sagt Rick. Nej, det har jeg faktisk ikke gjort. No, I did not. Okay, then how old are you? Nu siger det sjovt. Older than you think. Ja, jeg er gamlere end du lige tror. How old am I? Du er lige den der 22, åbenbart. Nope. 23. No. Then how old are you, altså? Jeg har ikke tid til at gætte hele dagen. Det har jeg faktisk ikke. Why do you ask? Because you asked how old I was. Nej, how old because you asked how old you were. Ja. Ask what, slave? Gider ikke engang oversætte det. Du skal ikke kalde mig for en slave. Så kan du være en goblin. I never said you were. Yes, you just did. Det er faktisk ret sikker på, at du gjorde. No, I didn't. Yes, you did. Jeg bliver ved. No. Yes, you did. Jo, det gjorde du altså. I really need to go. I don't care. You can't go. Hvad vil du sige det? Du kan ikke bare forsvinde. Good. You shouldn't. What? Nu lyder det som om du siger, at jeg ikke skal gå. Men altså, jeg kan ikke optage den her video i 100 år, så jeg bliver nok nødt til at gå på et tidspunkt. Nå, men okay. Ja. Det er ret underligt, det her. Oh my god. Nå. Ja, så blinker du til mig. I know I'm a good person. Good person to be with. Ja, jeg er stadig forkert med den der be, men altså. How? Nå, hvordan det gør jeg? Hva? Because, that's why. Ja, ja. Because it's interesting thinking about a man that can transform his body and his mind in a beast. What? Fordi det er interessant at tænke på, at en mand kan transformere hans krop og hans mind ind til et beast. Hvorfor? Why? Because you will never know love. What? What? Okay. I don't care. Ikari. Ikari? Er det Ikari, eller hvad?
I care. Okay. Ja. Men den her video, den er faktisk også ved at blive lidt lang. Det havde været lidt sjovt at se, hvor dum hun var. Ja. For at sige det lige ud. Det er sjovt at se, hvor dum hun var. Men ja. Lad os ende videoen her. Så det var KPGaming.dk. Vi ses på den anden side. Hej hej.